Alex, velkommen tilbage til vores Amplified Let's Play-verden her. Jeg har været i gang, som I måske lige så derop, med at arbejde videre på den Drowned Farm, vi snakkede om sidste gang, og jeg har brugt en masse tid herinde. Vi skal nok lige gå over og kigge på det. Ellers så tror jeg ikke, der er nogen, der lader mærke til, at mine ting er ved at gå i stykker, og tak fordi I lægger mærke til den slags, og skriv det i kommentarerne, det er jeg glad for. Men min hat og mine støvler er simpelthen blevet, de er så gode nu, at jeg kan ikke reparere dem længere. Jeg har repareret dem et par gange, så det er da ikke rigtig nok at ved. Og de her nede, de skal også snart repareres. Jeg har heldigvis nogle backup til de her ting. Men ja, tingene bliver slidt jo længere tid, vi bruger dem. Så sidste gang var vi inde i The End og Nagt Dragen. Så nu har jeg alle de Ender Pearls, jeg vil. Jeg har lavet en midlertidig End Farm derinde. Bare sådan lige, hvor jeg kan få nogle Ender Pearls ved at stå under en platform og bruge mit Looting 3 svær. Og du, det vil sige, nu har jeg masser af Ender Pearls. Så herovre, som jeg viste jer sidste gang, der har jeg været i gang med at lave en ting. Jeg kan lige prøve at hoppe derover. Se, hvordan der den lander. Sådan, der var jeg perfekt. Så I kan nok huske, at jeg havde det her tårn, der var herovre sidste gang, hvor jeg kunne svømme op i. Og det var fordi, at her rundt om den her del af mit lille ø her, og nu regner det flot, rundt om den her ø her, der er nogle steder, hvor hvis vi kigger herover på biome, der står beach lige her, og hvis jeg går nogle specielle steder hen, så skifter det simpelthen til at blive river, og river det er der, hvor drowned spawner allermest. Så jeg skulle finde ud af præcis, hver enkelt af alle de her blok her, hvad for nogle af dem, der var river, og hvad for nogle af dem, der var beach, og alt muligt andet. Og det har jeg så gjort der, og vi kan ikke rigtig se det nu, så hvis vi lige prøver at smutte derop, så kan I se, hvad jeg har været i gang med. Det tog rigtig lang tid, og mange fejl. Jeg faldt også ned og døde en enkelt gang, fordi at når du render rundt heroppe i toppen, 200 blokke op, og holder shift nede, så nogle gange så smutter det. Men jeg har simpelthen lavet sådan, så vi kommer op her. Så har vi en lille platform her, hvor jeg kan sove, og så har jeg nogle ting, jeg har brugt, imens jeg har bygget det heroppe. Så det jeg gjorde, det er, at jeg gjorde med F3, og så går jeg simpelthen rundt sådan her. Og så ser jeg, at den her blok, det er beach, og den her, det er river. Og så har jeg markeret alle de blokke, der er river. Dem har jeg markeret med det her sandstone, og så har jeg bare lavet en kant rundt om af sten. Og ovenover har jeg så lavet nøjagtigt det samme med skilte på, og så en blok højere op, fordi vi skal have vand til at være i det her område her ovenover. Der skal simpelthen være vand over det hele, der falder ned fra derop, hvor jeg har gjort det en gang til, og så skal vandet flyde derfra og herned i den her, og jeg har ikke testet det endnu. Jeg har brugt lang tid på at lave det her, men jeg tænker, at vi kunne prøve at starte farmen sammen. Så ja, der er masser af skilte her, det tog også rigtig lang tid at gå rundt dernede og fælde træer, og gået herop og tage skilte og gå ned og fælde træer, og så videre, og så videre. Og det tog rigtig lang tid at sætte alle de her skilte, de sidder alle sammen oven på hinanden. Og det er simpelthen for at forhindre, at når vandet kommer ned, at det så stopper her, det her det er ligesom bunden af farmen, eller hvad man skal sige. Så hvis vi lige prøver at kravle op her, så kan I prøve at se, I ser, jeg gjorde nøjagtigt det samme her, hvor jeg gik rundt, og holdt F3 ned og kiggede, og jeg kiggede også ned, men det kan være lidt svært at se på 50, jeg tror der er 49 eller 51, eller jeg ved ikke præcis hvor mange blokke. Jeg hoppede 50 op og begyndte, og om den er blevet 51 eller 52 eller 49, det betyder altså ikke så meget. Men her er nøjagtigt det samme, jeg simpelthen kopierede den kant, der var rundt hele vejen dernede, den har kopieret herop. Og så tog jeg sand med herop, og så droppede jeg sandet her på indersiden, så jeg satte for eksempel en sand der. Og så faldt den ned, og så kunne jeg se dernede bagefter, om den landte det rigtige sted inde i farmen. Og det var for at forsikre mig, at alt det her, det var cirka, hvor det skulle, eller præcis, hvor det skulle. Så har jeg ladt jorden nedenunder over det hele, så vi kan få vand herop. Og nu skal vi så have, nu skal vi have jorden fjernet. Så det var det, jeg tænkte, vi kunne prøve at gøre sammen. Og så se, hvad der sker. Fordi det her, det har jeg glædet mig til at gøre. Det her, det har taget flere dage at gå og bygge det her. Men jeg kan godt lide sådan, den her slags projekter, hvor det er sådan, det er lidt specielt. Jeg har aldrig bygget den her type farm før, og jeg kan godt lide at lave de her store projekter, hvor du ender med et eller andet skørt, stort byggeri. Nu er det her en drowned farm. Det er ikke den mest effektive, der findes. Men situationen er den med drowned, at det du forsøger at få for dem, det er de der tridents. Og når de der tridents der, når du har et par stykker af dem, hvor mange skal du så ellers bruge? Altså, hvor mange skal du blive... Oh, shoot, nu håber jeg, at min feather falling virker. Okay. Så det ser ud til at virke forløbig. Så nogle af tingene, der er en fejl der, kan jeg se. Det er jeg tænkt nok, der vil være nogle fejl her og der. Vi får nogle fisk, det var da dejligt. Men lad os prøve at se, hvis vi går herover. Vi kan lige prøve at gå op her. Jeg skal lige huske at spise en bøf. Så kan vi se, så falder vandet ned deroppefra. Og så bliver det fanget her rundt i den her kant, hvor det så bliver indenfor. Nope. Okay.
Ja, det er det, jeg siger, men nogle gange så falder man ned, og selv med featherfalling, så kan det godt gøre ondt. Jeg smutter lige derop igen. Okay, vi kan se, her er der et problem, hvor vand det kommer ned og lander på de her blokke her. Den her, lad os lige prøve at se, er det her, det er beach river herover. Det her det er beach. Jeg har lavet en fejl derop. Den skal jeg op og fixe. Men ellers så skal vi have lukket op for resten af det her. Og det så skal ske, nu kan vi lige smutte herover og få det her regn og mørke væk. Jeg kan ikke lige optage, når det regner mørke, men nogle gange så kommer det midt i en optagelse, så forsøger jeg faktisk at stoppe og vente til det ikke regner. Men vi skal op og fjerne alt det hele. Og det, der så sker, det er, som I kan se, hvis vi slår det her til. Sådan, og det ved jeg ikke, om hvor nemt det er at se. Men nu kan ting spawne i det her vand. I kan se, der er en masse fisk, der er spawnet. Og grunden til, at jeg bygger den så højt op i luften, det er simpelthen for at forhindre, at monster spawner dernede. Men at de spawner heroppe. Nu kommer der ikke til at spawne noget rigtigt endnu, fordi jeg har ikke puttet tag på den her bygning. Der skal simpelthen være tag på, fordi ligesom alle andre hostile mobs, så skal drown, de skal faktisk spawne i mørke. Under vand og i mørke. Så når vi er færdige med at lukke alt vandet ud, så skal jeg lave tag over hele den her. Og så burde den gå i gang med at spawne en masse drowned. Og når de spawner inde i det her vand, så har de ikke rigtig nogen steder at gå hen. Så de står bare ligesom og slapper af og chiller lidt derinde. Og så fordi vandet det løber nedad, så bliver de skubbet ned. Og så falder de ud igennem de der skilte dernede i bunden. Og så ender de på den platform dernede. Og så kan jeg stå dernede. Og så kan jeg smadrificere dem alle sammen, og forhåbentlig få nogle af de der, hvad hedder de, få nogle af de der tridents. Det er det, der er hele pointen af den her. Jeg kunne godt tænke mig at prøve at få en trident, så det er derfor, jeg har brugt så lang tid på at prøve at bygge den her farm, som jeg aldrig har prøvet før, men det er også sjovt at prøve noget nyt. Så jeg vil lige bruge lidt tid på at finde ud af, hvad er for nogle fejl, jeg har lavet her, og få fjernet alt det her jord, få vandet til at løbe ned, og så se, om vi kan få nogle drown til at spawne. Så... Men jeg er glad for, at vi kunne åbne det her samtidig, altså i her på streamen, ekstremen, her i videoen, at jeg vil vente med at gøre det her. Nogle gange, når jeg sidder og spiller alene, så kan jeg godt have svært ved at vente, altså, jeg skal gå i gang med at optage, jeg vil godt gøre det her nu, fordi jeg har brugt så lang tid det her, jeg glæder mig sådan til at se, om det virkede. Men jeg vil vente til i dag, så vi kunne gøre det sammen, så jeg gør lige det her færdigt, og så kommer jeg tilbage. Jeg skal også se, om jeg kan finde ud af at få fikset de der fejl. Det må være et spørgsmål om, at jeg har placeret nogle af de her blokke forkert heroppe, så vandet det lander på kanten dernede, i stedet for indenfor, og lander oven på skiltene. Så det vil jeg lige finde ud af, og så tilbage om 2 sekunder. Jeg er spændt på at se, om den durer. Den her del, der er en del her, hvor jeg har glemt at hælde vand på. Den her del her, hvor du skal få vand til at sprede sig, det har jeg også altid elsket. Jeg synes, der er et eller andet fascinerende ved at se, at du sætter noget vand, og så spreder det sig den måde, vand fungerer på i Minecraft. Det er lidt specielt, men efter i løbet af årene her, har jeg ligesom fundet ud af at regne ud, hvordan tingene fungerer. Men jeg elsker at gøre det her. Altså, hvor du, efter du har arbejdet lang tid, så kan du få vandet til at sprede sig over det hele og dække det hele. Det synes jeg er fantastisk. Men prøv at lægge mærke til en anden ting. Prøv at se, hvor sjovt fasongen er på den her, biome her. Sådan er biomes... Det er svært, men det er ikke altid, man lægger mærke til dem, når man bare spiller spillet. Men lige så snart du begynder at skulle tegne omridset på en biome, eller hvad man skal sige, det jeg har gjort her, så begynder du at lægge mærke til, hvor sjov en facon den egentlig har. Så skal vi lige fikse det her. Ja, der er ingen fejl i Minecraft. Men hvis vi kigger, så kan I se, at det er ligesom en stor bue her. Så jeg tror, det jeg vil gøre, i stedet for at jeg har tårn derovre, det tror jeg, jeg vil lave en plade, der, hvor jeg ligesom er her i luften. Dernede omkring et eller andet sted. Og hvor jeg så kan stå, alle de her drowned, der kommer ned, de skal løbe over mod mig. Og til det formål, der har jeg faktisk skaffet nogle turtle eggs fra skildpadderne. Jeg har været ude og finde 2 skildpadder i verden. Og så fik jeg dem til at parre sig ved noget seagrass, som du tager fra bunden af havet. Der er noget specielt græs, du kan samle op med en shears, det hedder seagrass. Og så finder du 2 turtles, der bor i nærheden af hinanden. Der er noget vand, der ikke er rigtigt endnu. Næst, så skal vi have... Se, hvis det ikke er en blok nedenunder, så kan du ikke få vandet til at opføre sig ordentligt. Det er derfor, vi har det her nedenunder. Og den er okay nu. Sådan, så kan vi godt fjerne det her igen. Det er derfor, vi putter det her nedenunder, for ellers så kan du ikke få vandet til at sprede sig rigtigt. Men jeg fik turtles til at parre sig, så ligger de æg på den strand, de oprindeligt er født på. Og det var et andet sted end de andre øer, jeg fandt nogle turtles. Og de æg kan jeg så tage med hjem, og det gjorde jeg. Vi skal også lige... Jeg skal også lige gøre det her, fordi jeg lavede også en fejl herovre, kan jeg se.
Se, prøv at se, hvordan vandet det ikke er spredt så ordentligt her. Men du skal have blokke nedenunder, når du gør det her. Og så kan du tage noget vand. Ja. Og så kan vi se, om vi kan få det til at sprede sig rigtigt. Derover er det heller ikke ordentligt. Så skal vi lige sætte det der igen. Se, så spredte det sig rigtigt. Nu mangler der her, fordi at jeg tog vand. Så skal vi lige have en blok nedenunder. Så vi kan få vandet til at opføre. Så vi skal ikke have løbende vand nogen steder. Der skal være stillestående source blocks heroppe. Ja. Og æggene, dem har jeg så taget med hjem. Og så har jeg lavet et lille rum i min base der nedenunder. Hvor jeg så har lavet en strand. Og så har jeg fået æggene til at klikke. Og nu har jeg så kunne få alle de æg, jeg gerne vil have. Jeg skal nok vise jer, når jeg kommer ned igen. Men jeg har simpelthen været i gang med at skaffe æg til de der turtles. Fordi undead mobs specielt, de kan ikke lide, turtles. Og jeg ved ikke, om I har set det før, men zombier og drowned, de vil simpelthen angribe turtles. Specielt de små og æggene vil de forsøge at trampe på, fordi de er nogle bastards. Så du kan bruge æggene fra en skildpadde som lokkemad. Så når monsteren de spawner eller kommer ned i bunden, og de ser det der æg, så vil de løbe hen imod det, og det kan du så bruge til at fange dem. Så du kan stå et sted med dit sværd og slå på dem alle sammen på en gang, i stedet for at du skal løbe rundt og se, om du kan ramme dem. Så nu har jeg fået jorden væk. Lad os se, hvor mange fejl vi har hernede. Lad os lige prøve at svømme ned. Svømme. Det er en underlig farm, den her. Jeg kan se, at nogle af tingene er faldet ned her. Det er lidt træls, der var den fejl der med vandet. Der er kun en der, og der er også en derovre. Og fisk, vi får også masser af fisk, kan jeg se. Så det er også en fiskefarm. Men det ser ud som om, der er flere fejl herovre. Det er fantastisk. Så jeg skal lige op og fikse de fejl deroppe. Og så skal jeg nok... Jeg kan lige spunde ned og vise jer faktisk, hvor... Oh, hej, fisk. Stakkels fiskebasser. Lad os lige prøve at hoppe ned, så jeg kan vise jer det. Hvor er min ø henne? Den er herovre. Og det her, det er en hurtig måde at komme ned på. Fordi lige derovre... Ui! Lad os håbe, perlen kommer først. Godt. Lige herovre på min ø, kan I nok huske, at jeg har... Lad os lige slå den der herfra. At jeg hernede har de her nether ward. Men her har jeg også lavet den her lille indhegning. Hvor jeg kan... Hvor jeg simpelthen har taget nogle æg med hernede. Dem her, de er ikke... Jeg har ikke lidt de her skildpadder hernede. Jeg breedede to af dem på en anden ø. To æggene og to æggene med hernede, hvor de er klikket. Og der kan du så bruge det her seagrass, som er på bunden af havet. Du bruger bare en shears til at samle det op. Og så kan du give det... Oh, nej, du skal ikke komme ud. Og så kan du give det til skildpadderne herinde. Sådan. Og nu er der ikke så meget plads derinde, så det er ikke sikkert, at de kan finde ud af at lægge æggene. Lad os lige prøve at putte det der ind. Så nu graver de. Det gør skildpadder, når de skal lægge æg. Og så finder de et sted, hvor æggene kan være henne, hvis det ikke er sikkert, at der er plads herinde til dem. Fordi nu er der fem herinde. Fik den lagt nogle æg? Lad os prøve at gå ind og se, om vi fik nogle æg. Ja, se, der er et æg herovre. Men nu skal vi... Der røg en af dem, tror jeg. Vi skal lige have dem her væk. Kan I lige gå væk? Hallo? Små basser. Jeg tror, der er et æg her nedenunder. Men problemet er, at når de er så lidt plads, som der er herinde, så kravler de på dem. Og så smadrer de faktisk deres egen æg, hvilket ikke er så heldigt. Se om vi kan få nogle æg til at komme frem herinde. Den prøver. Jeg tror, der er æg nedenunder den der. Kan vi... tror lige, vi prøver at fjerne en af dem der. Nå, okay. Se, der er et æg. Okay. Og det kan jeg så bruge min silk touch hakke. Sådan. Og så kan jeg samle ægget op. Så får vi et turtle æg på den her måde. Og der har jeg så nogle af dem. Tager bare nogle. Jeg fik faktisk en scoot. Der må have været en lille skildpadde, der er vokset op. Så jeg fik også en scoot. Det var meget skægt. Okay, men det er så den måde, jeg får fat i de der æg på. Så nu skal jeg op og fikse det der. Det er lidt noget rod, at det løber ved siden af, det skulle ligge. Men jeg synes, det ser ud til en... Det er en sjov farm. Jeg har aldrig prøvet at bygge den her før. Jeg er spændt på at se, om den dur. Okay. Lad til den dur. Hjælp. Ah! Okay, så jeg skal lige ordne dem her først. Så kan vi prøve at se, om vi kan se, at den er i funktion. Men som I kan se, så dur den. Så skal jeg bare have lavet sådan, så jeg ikke skal rende rundt og gøre det her. Fordi det her, det er lidt farligt. Jeg kan komme til at falde ud over. Jeg kan komme til at ramme ind og skiltene. Jeg tror også, jeg så, at der spawnede en creeper der på et tidspunkt. Fordi jeg har ikke fået lavet lyst op ordentligt. Så det er ligesom, vi kan komme væk herfra. Men I kan se, det virker i hvert fald. Der kommer drowned ned. Så farmen fungerer. Jeg tror ikke, jeg kan få lov til at sove. Nej, der er monster tæt på. Men de spawner de simpelthen dernede. Fordi det er nat nu, så er der mørkt nok derinde til, at de kan spawne og komme ned.
Så lige nu, der vil farmen kun fungere om natten. Kan jeg få lov til at sove nu? Der er stadigvæk monster i nærheden. Men her rundt langs den her kant her, har jeg simpelthen glemt at sætte fakler. Jeg synes altså, jeg var så grundig, men vi skal lige rundt og sætte fakler her hele vejen rundt. Ellers så skal jeg sætte half-slaps eller et eller andet, fordi det her, det duer ikke. Jeg så en creeper gå rundt heroppe, og jeg har også set nogle af de der drowned gå rundt her på den her kant, så det skal jeg lige have fikset på en eller anden måde. Men jeg er glad for at se, at farmen virker. Jeg har stadigvæk et par småfejl i den, jeg har set. Det tog også lang tid at få løst det der problem. Vand, der løber forkert. Se, her er for eksempel en fejl. Der skulle have været nogle blokke her, fordi at de her fire felter her, det er ikke river, som I kan se, jeg har markeret dernede. Men det er nogle, det er små detaljer, og jeg tror ikke, at det kommer til at betyde noget. Der ser ud, som om der er et eller andet galt her. Det ved jeg ikke. Nu går der nogen dernede. Jeg håber ikke, de kommer og spiser mig. Men det er rigtig fedt at se, at farmen den virker. Nu tror jeg lige, at jeg vil ned og vente til det bliver dag, så alt det her det despawner, fordi jeg kan ikke rigtig arbejde heroppe lige nu. Så lad os lige se, om vi kan komme væk herfra. Derover. Og så må jeg komme op igen, når det er dag, så jeg kan gøre det her færdigt. Hallo? Sådan. Godt. Nu skal jeg hen og sove, og så skal jeg rydde op i mine tasker. Det her det er noget værre rod. Og så kan vi komme tilbage og se, om jeg ikke kan få det gjort færdigt. Jeg glæder mig til at se, om jeg kan få den her farm til at fungere. Sådan. Så har jeg fået slukket for... eller, jeg fik sovet, og nu er det sikkert at være heroppe igen. Og jeg får sat fakler hele vejen rundt langt den kant der, hvilket jeg havde glemt. Det var lidt dumt. Men som I kan se, så er farmen den her nærmest ligesom sådan et C eller et U-form her. Og det er vigtigt, at jeg står rimelig centralt i farmen. Så jeg tænker, at i stedet for at jeg står derovre, hvor de så skal gå langt herfra hele vejen derhen og herover, og så over til mig, der eventuelt står derovre, så tror jeg, at jeg vil stå her. De så er rimelig tæt på dem hele vejen rundt, så ligesom rundt om mig. Så hvis jeg nu laver en plads her et eller andet sted, hvor jeg kan stå. Jeg ved ikke præcis, hvor det skal være henne. Undskyld. Og så vil jeg lave den der op og ned elevatoren, den vil jeg lave her i stedet for. Fordi det giver mere mening, at jeg kommer op her inde midt i farmen, hvor jeg rent faktisk kan stå, end derovre på bagsiden. Jeg vidste ikke, hvor præcis den her river biome den var, da jeg byggede, så jeg startede bare derovre. Og så må jeg tage den der søjle der ned. Eller lad den stå, det ved jeg ikke. Men I kan se, at det fungerer. Ting, de spawner ind i det her vand, og det vand, det løber nedad. Og det er vigtigt for at få skubbet tingene ud af farmen. Og I kan se, at jeg får simpelthen så mange fisk. Nu er der ikke så mange lige nu. Men bare det, at gå rundt her, så der falder fisk ned hele tiden. Så det er rigtig fedt. Så jeg vil lige lave en platform. Jeg skal gøre sådan, at monsterne, når de falder ud der, så skal de pathfind over til mig. Så jeg skal faktisk fylde hele den her plade ud med blokke. Og jeg er også ved at have rimelig ondt i min lillefinger, at holde lillefinger, eller hvad hedder det, holde shift nede, så jeg ikke falder ned, fordi det her, det har taget lang tid at bygge. Jeg skal gå rundt og gøre alt det her med shift holdt ned, og så skal jeg så fylde det her ud, jeg skal fylde ud herfra cirka derover til, sådan så når de falder ned og lander der, så kan de pathfind derfra og over til mig. Der kommer en fisk mere, som I så. Ja, der er fisk over det hele. Desværre så spawner der ikke nogen squids i den her, det er lidt ærgerligt. Men vi får i hvert fald masser af fisk, og når jeg får låg på, så får vi også masser af drowned. Men nu vil jeg lige arbejde lidt videre her. Sådan. Og så kommer jeg tilbage, når jeg har noget mere at vise jer. Fordi alt det her, det er ikke så spændende at se på. Jeg prøver at klippe alt det her ud af mine videoer. Måske klipper jeg for meget ud nogle gange, det ved jeg ikke. Men det er nu sådan, jeg laver videoerne, og jeg håber, I kan lide at se med. Så jeg er tilbage lige om lidt, når jeg har kommet lidt længere med den her farm her. Det er ved at blive mørkt nu, så jeg vil lige prøve at se, om vi kan se noget sammen. Løb lige her ud. Der kommer et par stykker der. Hej. Se, ja, det duer ikke, at jeg render rundt her og slår på dem en af gangen. Vi bliver nødt til at finde et system, hvor med jeg kan samle dem. Hvis de prøver at bruge den her, og så kan I se nu, og slå F3 og B, se hvordan de spawner herinde. Og så synker de langsomt ned igennem vandet. Fordi vandet skubber dem nedad. Hov, der var også en der. Men det fungerer i hvert fald. Og fordi den er heroppe i luften, så kan der ikke spawne ret mange ting andre steder dernede. Altså nede i den rigtige verden, hvis man kan sige det sådan dernede. Det er derfor, jeg bygger den så højt op. Jeg kan se, hvordan de spawner der en der. Og så begynder de bare at synke langsomt. Der kommer også en derover. Og der kommer to der. Så jeg tror, den kommer til at fungere rigtig godt. Specielt når jeg får låg på den. Når du får låg på, så bliver der altid mørkt derinde. Og så kommer de til at spawne oftere. Så det er rigtig fedt. Og så håber jeg på, at på et tidspunkt får en Triton rent faktisk. Fordi det der er hele pointen i den her farm, det er at forsøge at få en af de der nye items. Jeg er ligeglad med de her gutter her.
Det kan lige så godt være zombier. Og så er det også bare fedt at prøve at bygge en ny farm. Hov, der er en, der kastede en efter mig. Så er det. Se, der er en af dem. Se, om han kommer ned her. Se, der er en trident der. Han kommer herover. Se, om vi kan få fat i ham. Hold op med det. Giv mig din trident. Åh, jeg har slået 6 eller 7 af dem der ihjel nu. Jeg har ikke fået en trident endnu. Øv, er der flere? Yes. Nå, men jeg kommer tilbage. Jeg skal stadigvæk placere en masse blokke her. Det er selvfølgelig lidt sværere om natten, men det er også... Shoot, der kommer en mere, der skyder efter mig. Hvor er han henne? Der. Okay, så vi skal lige gemme os. Problemet med, hvis han spotter os, men han er på vej ned i vandet, det er, at han begynder at pathfind hen imod os, og det skal han ikke gøre, før han er kommet helt ud af farmen. Og egentlig så burde jeg også, ifølge den tutorial, jeg har læst, der burde jeg egentlig have bygget alt det her ud af glas. Specielt det her, de går på. Altså gulvet her. Fordi nu... Der kommer en mere. Fordi nu kan tingene jo spawne over det hele her. Så det er ikke så godt. Jeg elsker, når en farm virker. Specielt en farm, jeg aldrig har bygget før. Jeg er spændt på at se, om jeg rent faktisk får noget ud af det her. Du der. Giv mig den der. Nope. Lad os prøve at se, om vi kan sætte en af de her... Vi kan prøve at ofre en af de her æg her. Nej, du skal ikke skubbe mig ned. Jeg er ligeglad med, at han slår. Han skal bare ikke skubbe mig ud. Og vi får masser af fisk, som I kan se. Jeg skal lige have noget plads her. Og så vil jeg prøve at se, hvis jeg sætter en af dem her. Hvis jeg nu gør for eksempel sådan her. Kan de så... Vil de så pathfinde mod det der æg, eller hvad? Ja, det er selvfølgelig nok... Hvis jeg har så pathfinde, det nok mod mig. Det kan være, at de skal... Skal de kunne komme op til det? Altså, de vil hellere pathfinde mod mig. Stadigvæk. Men det der er pointen, det er, at vi skal stille et sted, hvor vi sætter det her æg. Og så når de falder ned, så kan de ikke se mig. Men de ser ægget og går over imod det. Og så skal vi så have et hul. Med nogle trapdoors, fordi I ved, at trapdoors, der er monsterne, de tror, at de kan gå hen over dem. Og så kan de falde ned og lande foran os, hvor vi så kan stå i et lille rum her nedenunder den her plade. Og så efterhånden, som de kommer ned og falder her, så vil de track over imod det her æg, falde igennem et hul i gulvet, og så kan jeg stå nedenunder og hakke på deres fødder. Så. Men det er fedt at se den duer. Nu skal jeg bare have gjort den færdig. Kan I lade mig arbejde i fred måske? Gutter? Nej, det kan de nok ikke. Nå, jeg arbejder bare videre. Jeg tænker, lige her for enden af broen, der går fra den store ø herover til den lille ø, der har jeg ligesom plads lige her. Så hvis vi gør lidt plads, så kan vi måske prøve at lave den der elevator, der går op. Prøv at lave den her. Giv mig alt det der sand. Jeg skal bruge det hele. Så hvis nu laver elevatoren her. Se, vi har en ting der, den skal vi udenom. Vi kan lave den herover, tror jeg. Tag den der væk. Og så er det ellers bare at holde den her nede. Så skal vi to hele stakke op. Jeg har været over ved min bambusø der, og jeg er også nede og hente noget string. Og nu kan jeg så... Jeg har lige lavet nogle flere stakker af de her scaffolding her. Det er faktisk meget smart, at vi kan komme op på den her måde. Så den går kun halvvejs op. Så en hel stak mere. Og jeg højreklikker bare på den nederste her, så stabler den ovenpå hele vejen op. Og så skal jeg så helt op i toppen og hælde en spand vand, og så skal jeg helt ned i bunden. Og så skal jeg sætte de der, hvad hedder de der, der vokser dem her, hele vejen op, så vi kan lave dem om til water. Så alt det der, vi gør, når vi laver en vandelevator. Men nu burde den der gå op, og så kan jeg lave en plads her et eller andet sted, hvor jeg kan stå deroppe. Yes, så jeg fortsætter bare her. Der er masser af arbejde i det, men jeg elsker den her slags arbejde. Det kan jeg godt lide ved Minecraft. Store farme. Og for at lave åbningen her, hvor vi kan gå ind i vandelevatoren, så skal vi... Jeg bliver nødt til at lave det her først. Jeg kan ikke lave åbningen bagefter, så du skal have en blok herop, som du kan sætte de her scaffolding på. Og så skal vi have to af de her, som vi stiller... Se. Der. Og så skal vi have den anden ovenpå. Sådan. Og så kan vi åbne dem, så man kan gå igennem dem nemlig. Men jeg har lige lavet... Jeg har lige lavet en lille stige her, så jeg kunne komme herop, og så kan vi nemlig sætte de sidste oven på den her. Og så kan jeg stadigvæk komme ind, fordi hvis jeg har lavet alle dem her hele vejen op,
og så fjerner de nederste for at lave et hul ind i den, så ja, så falder det hele ned jo. Det er det, der er hele pointen i scaffolding. Når du fjerner den nederste, så kommer de alle sammen ned. Men det her, det burde snart være færdigt. Så vi kommer herop ovenpå. Problemet med dem her, det er, at du kan ikke stable ovenpå flere. Så de her, de er for høje. Det er nemt nok. Dem kan jeg ligesom... Så kan jeg puffe dem af på den her måde. Ikke? Men hvis den der, den er ikke høj nok, kan jeg ikke sætte en ovenpå, sådan her, normalt, så vil den bare gå for siden. Hvis jeg gør her, for eksempel, så sætter den ved siden af. Det du skal gøre, se den her nede, den er ikke høj nok, der vi lige hopper ned til den. Og så skal jeg faktisk højklik på siden af den her. Ikke ovenpå den, men på siden af den, og så kan vi gøre den endnu højere. Så lad os lige se, om det her, det var nok. Eller om vi mangler noget. Ej, det ser rigtig nok ud nu. Okay. Så kan vi stille en blok her. Og så kan vi få vandet til at løbe ned. Nu begynder de at komme alle sammen igen. Hjælp. Det kan være, jeg kan sove. Så har jeg fået lavet hele vejen den her op. Så skal jeg se, om jeg kan gøre det her uden at have det. Så vi tager lige den der i stykker, og så går det en stykke hele vejen op. Så skal vi have den der væk. Og så skal vi sætte den her, og så hvis det har gjort det rigtigt, yes, så skyder vi hele vejen op, og så burde vi samle alt det her kælp op. Fantastisk. Det virker rent faktisk. Jeg har lavet en ting, der virker. Yay. Og så burde vi komme herop. Okay, og så kan jeg så tage den anden ned derovre. Jeg skal også have gjort den her lidt større. Og jeg skal finde ud af, hvordan jeg gør, at jeg kan stå et eller andet sted. Det må jeg lige prøve at arbejde lidt på. Men nu kan jeg i hvert fald komme op på den her side også. Det er fedt. Jeg håber, det her kan gøre det. Lad os se. Hvis vi nu tager og stiller et turtle egg derovre på den der. Sådan. Og solen er ved at gå ned. Vi må hellere skynde os. Og så har de her til at være her. Så håber jeg, at de vil track over mod den der, og så falde ned i det her hul. Så skal jeg så bare nedenunder og have lavet en plade, jeg kan stå på. Hvordan gør vi det? En anden ting, det er, det er måske rart for jer at se, det er, at selvom jeg har spillet Minecraft i mange år, så når du bygger noget nyt, så chancen for, at du bygger det rigtigt i de første forsøg, er temmelig lille. Så I skal ikke være ked af det, når I laver fejl, når I bygger et eller andet. Fordi det gør vi simpelthen alle sammen. Det gør vi bare. Der er der ikke nok at ved. Vi prøver os frem. Nogle gange så går det godt, nogle gange så går det ikke så godt. Så laver vi fejl. Og det er en del af at spille med spillet. Og jeg synes, det er fedt at finde ud af tingene efterhånden. Okay, lad os prøve at se, hvis vi så gør sådan her. Jeg ved ikke, om det her det kommer til at fungere. Det her det er bare noget, jeg så, der var en anden, der havde gjort. Og om det fungerer for ham, det ved jeg heller ikke. Det så sådan ud. Men præcis, hvordan han byggede det, det ved jeg ikke. Jeg kiggede ikke ordentligt efter. Jeg kiggede bare sådan. Jeg fik nogle idéer til, hvordan man kunne gøre det. Og så tænkte jeg, nu prøver jeg bare selv. Og hvis det hele det går helt i hage i stykker, og jeg ikke kan få noget til at fungere, så må jeg gå tilbage og kigge på en eller anden form for tutorial. Men hvis jeg nu gør sådan her... Burde de så ikke lande her? Håber jeg. Nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke falder ned her. Det er lidt mit håb. Lad os prøve at se. Nu bliver det snart mørkt, så det kan være, at vi kan se, at det kommer til at fungere. Har jeg flere? Jeg havde flere i mit inventory. Sæt en blok der. Godt, sådan. Okay, og så en her. Og lad os prøve at gå op og se, om de begynder at komme ned, eller hvad. Er det ikke blevet mørkt? Jo, det er blevet mørkt nok. I kan se, der er en lige der. For eksempel, jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg slår dem der fra igen. Fjern det. F3 og D, det er en god ting. Lad os prøve at se, hvis jeg stiller mig helt langt væk. Vil han så track det der æg der, eller hvad vil han? Han gør i hvert fald et eller andet. Før, når jeg ikke var heroppe, eller hvis jeg stod langt nok væk, så står de bare ligesom ham der nu. Det er ikke så godt, han bare står og kigger ud i luften. Se om han får lyst til... Han får lyst til at spise det der æg, tror jeg. Yes, og så faldt han ned. Okay, hvad så med den næste? Det er noget med, at de kan track op til 40 blokke, tror jeg nok, jeg læste eller hørt. Og det er et spørgsmål, om han ser den der. Det gør han. Det ser ud som om, han fik øje på ægget også nu. Okay. Og han samlede en fisk op, og så faldt han herned. Lad os prøve at se, om vi kan... Ja, se, så kan jeg gå herhen nu. Okay, og så kan jeg så sætte nogle hoppers op, og en kiste, og så kan de
putte tingene ind i kisten. Så jeg tror, at hvis jeg står her nu, så tror jeg, at der vil dukke Drowned op, hvis det er nat. Ja, så der kommer en der. Au. Okay. Og så burde jeg simpelthen bare kunne AFK her, mere eller mindre, og få, få ting og sager. Det er fedt, det virker. Og jeg får masser af fisk også, som I kan se. Det er ikke det, vi bad om, men det får vi også. Og der ligger fisk over det hele, fordi de falder ned, og så ligger de der og spræller ind til de dør. Det er lidt synd for dem, men... Men det ser ud som om, det fungerer det her. Det er fedt. Nu skal jeg have lavet noget hopper haløjser, så det kan blive samlet op automatisk. Det var godt. Og så skal jeg have lavet et låg på deroppe, så den også fungerer i dagtimerne, fordi lige nu dur den kun om natten. Okay, hvis jeg nu forsvinder her. Hvorfor kan jeg ikke... Jeg vil gerne ned. Luk mig ud herfra. Okay. Jeg kunne ikke få lov til at komme ned. Hold op. Jeg har faktisk allerede mistet min hat. Fordi alle de her, de går og slår på mig. Se, ja, nu går min støvle også snart i stykker. Kan jeg ikke flytte mig herfra? Sådan. Og så ignorerer de mig forhåbentlig. Kommer de så ikke herover? Hallo? De burde track rundt, håber jeg. Ja, se, nu kommer de. Okay, fedt nok. Au, okay, ja, det der, det skal vi selvfølgelig lige have gjort noget ved. Det har jeg glemt. Måske en half slap eller et eller andet der. Fordi han kommer ned på den der måde. Hmm. Hvad har vi? Jeg har selvfølgelig en trapdoor mere. Vi kunne gøre sådan her. Så tror jeg ikke, de kan komme ud. Nu tror jeg, vi prøver at stå her lidt. Hvad sker der, hvis jeg fjerner den der? Så kan jeg komme derover. Måske sådan her, og så kan jeg gøre sådan der. Au, ja. Okay, det er alt sammen midlertidigt, det her. Det er sådan, jeg bygger ting, og så prøver jeg at se, hvad jeg får til at fungere, og så fikser jeg lidt og ændrer lidt, og så prøver jeg igen. Men nu prøver jeg lige at stå her lidt, og så kommer jeg tilbage, og nat, det er det, hvad dag igen. Prøv at lade være med at slå på nogle af dem, se hvor mange vi får. Okay, der ser ud til at være en hel del nu, og nu begynder solen at stoppe, så lad os lige prøve at se, hvor mange vi får her. Og I kan se, at de små, de bliver derinde på grund af de der trapdoors. Hvad fik vi? Fik en fiskestang og en af de der Nautilus shells og nogle flere af de der... nogle flere af de her ting. Fisk og... Jeg har lige sat noget op her. Jeg har lavet et rum her, fordi at jeg tror på et tidspunkt kunne der godt ske det, at de der flyvende bastards, hvad hedder de? De der screamers, phantoms, de kunne komme og spise mig, når jeg står heroppe. Men det ser ud som om det her, det fungerer. Aldeles glimrende. Jeg skal have lavet det bedre system til det her. Der sætter jeg selvfølgelig nogle hoppers. Men det fungerer, og det er jeg rigtig glad for at se. Lad os prøve at se, om vi kan komme her. Holy moly, okay. Der er en hop med en trident. Lad os se, om vi kan nakke ham, inden han dør til... giv mig nu en trident. Jeg vil så gerne have en. Okay, her skal vi så have låg på, kan jeg se. Fordi det der, det duer ikke, at de står og brænder. Men det fungerer simpelthen... Jeg ved ikke, hvor der kommer... hvor får vi bone meal fra? Er der nogen, der dropper bone meal? Kan de her droppe bone meal, når de dør, eller hvad sker der? Jeg ved ikke helt præcis, hvad der sker. Men de er søde nok til, at de kommer med fiskene. De fisk, de samler op her, dem kommer de simpelthen over til mig med. Hej. Må jeg få din... Jeg må heller ikke få din. Nå. Okay, men det fungerer. Det er jeg simpelthen super glad for. Sikke en farm. Så skal vi have låg på. Vi skal have fikset det her, så det bliver lidt pænere. Måske en eller anden form for ting over her. Og måske et låg her henover, så de kan gå over til mig. Altså track mig, selvom det er dagslys. Det tror jeg. Yes. Men det var simpelthen det for i dag. Jeg håber, I kunne lide afsnittet. Det har taget rigtig lang tid at lave. Jeg synes, det er rigtig fedt med en ny farm på den her måde. Så jeg vil stoppe for nu. Pas rigtig godt på dig selv. Og fortæl mig, hvis du har nogle erfaringer med de der tridents, har du fået en? Fik du en ved en random tilfælde, eller hvad der sket? Det kan være, du har lyst til at fortælle mig det. Men jeg vil smutte for i dag. Kan du passe godt på dig selv, og så ses vi næste gang. Hej hej.